Hej. Så er jeg på vej på ferie. 14 dage til Californien. Det vil sige, det er ikke rigtig ferie, fordi jo, det er det lidt, men det fede ved mit liv er blandt andet, synes jeg, at jeg har en aftale med min kone om, at vi holder lidt flere ferie end den almindelige familie, men til gengæld så arbejder nogle timer om dagen. Og jeg har tilrettelagt mit liv sådan, så praktisk talt alt, hvad jeg går og laver, mere eller mindre, det kan jeg klare, hvor som helst der skal være. Så når jeg siger, at jeg skal på ferie i 14 dage i Californien, så er det faktisk sådan, så jeg vil starte hver morgen med at tjekke mail og lige svare lidt. Jeg skriver minus nyhedsbrev og så videre, så videre. Så folk aldrig opdager, at jeg sådan set er væk. Så kan det godt være, at jeg vil arbejde lidt færre timer. Men til gengæld, så har jeg, når jeg sidder bag rattet i den store autocamper, jeg har lejet, jamen så har jeg muligheden for at sidde og spekulere over alle mulige forskellige ting og sager, få det hele lidt ned i gear og sådan noget lignende. Men det får mig også til at tænke på, hvor meget man egentlig kan hjemmefra. Og bare for at tage nogle eksempler her, for som du måske ved, eller også ligegyldigt, så var jeg i New York med familien her på nogle uger siden på ferie. Igen sådan en, hvor jeg arbejder en del og holder en del fri. Og blandt andet der fra hotelværelset i New York, der holdt jeg foredrag for 30 bankfolk i Skanderborg. Og jeg fik lige her for et par dage siden tilbagemelding. Der er jo sådan, at når man holder foredrag, så bliver man ofte evalueret, så får man sådan en lille evalueringsark, hvordan det er gået. Og der var muligheden for at sige meget dårligt, godt og fremragende. Og jeg mener, det var 85% eller 90%, der skrev fremragende, og cirka de der 10-15, der skrev, at det var godt, altså over middel. Så alle var over middel, og ja, altså omkring en 85-90%, de var helt oppe og oppe at ringe. Og tænk lige over det. Jeg kan sidde på et hotelværelse i New York med min computer via Skype. Så er der sat en stor skærm op i Skanderborg, hvor 30 bankfolk sidder og så videre. Tænk, at det kan gå så godt, så folk kan blive så sindssygt begejstrede. Jeg vil sige, at det ligger fuldstændig på linje med den karakter, jeg plejer at få fra mine andre foredrag, når jeg står der i levende livet. Og det vil sige, at den performance, jeg har givet her igennem Skype, er faktisk evalueret lige så godt, som det jeg kan give normalt. Her til morgen, der underviste jeg var det en 7-8 iværksætter på sådan en iværksætterkursus, hvor de lavede deres elevatortale. Og så gav jeg dem feedback på den, og til sidst gav jeg dem sådan 10 minutters pep-talk, hvor igen kan jeg se på Twitter og Facebook, at de er super begejstrede, og man kunne bare se, at det var spændende. Og hvorfor fortæller jeg alt det her? Fordi det skal jo ikke være en eller anden reklame for, at jeg også holder foredrag via Skype. Det her, det handler om, at tænk på, hvor meget du kan hjemmefra. Jeg er godt klar over, at du kan ikke canvasse kunder på den måde, men tænk lige på, at hvis der er en kunde, som du er interesseret i, og I har en lille dialog over Amino, eller Facebook, eller Twitter, eller på en anden måde, jamen i stedet for at tage ud og trykke den kunde i hånden, så sig, prøv lige, skal vi lige skype op. Jeg er godt klar, at kunden vil tænke, det er sgu noget mærkeligt noget, men lad os så bare sige for sjov skyld, at ud af 100 kundemøder, så plejer du at, lad os sige, at lukke de 50. Lad os så sige, at du med Skype i stedet for vil lukke de 45. Ja, så har du tabt 5 kunder. Men prøv at tænke på, at det er altså 100 gange færre. Altså, du skal ud og starte bilen. Køre et eller andet sted hen, som måske kan være fra Jylland til Sjælland, eller omvendt, færgebilletter og broer osv. Giv frokoster, og hvad har vi? At komme træt hjem om aftenen, være uoplagt. Der ikke er noget af dagens ellers arbejde, fordi du har været til kundemøder. Og så dagen efter prøve at catch up med alle de der forskellige ting og sager. Så man kan sige, at det jeg prøver at sige til dig i dag, det er at prøve at kigge på de teknologier, der er. Der er sådan noget som Skype for eksempel, der er genial, hvis man skal holde kunde med one-to-one, altså fra en lokation til en anden. Der er sådan noget som Ustream, som jeg bruger her forleden dag, sidste uge faktisk. Der lavede vi Thomas Rosenstand, søgemaskiner, optimeringseksperten og iværksætter. Han bor her i Florida, og jeg. Vi lavede 2 timers show på Amino, hvor vi fortalte noget om, hvordan man flytter til USA, hvordan man bliver iværksætter i USA, hvordan man gør det rent teknologisk, hvordan man gør det rent visumæssigt, hvordan det kulturelt har været at starte virksomhed med kunder og den slags her, hvordan det er at beholde sine kunder i Danmark. De både Thomas og jeg har langt de fleste kunder i Danmark. Så der sad vi altså med 90 online iværksættere, der sad og kiggede med.
Og showet er optaget og ligger. Hvis man er Amino Plus medlem, så kan man se det 2 timers show. Men det her show kørte vi altså, hvor der var chat frem og tilbage. Det vil sige, at vi sad og fortalte, og så kunne folk altså live sidde og skrive, ja Thomas, hvordan gør man det visum, og Martin, hvordan gør man det ene og det andet? Og så kunne vi live svare tilbage. Så det blev faktisk fuldstændig som om, at 90 mennesker sad i en sal, og Thomas og jeg stod foran dem og snakkede. De kunne stille spørgsmål. Det var helt fantastisk, og vores feedbacken var altså helt overdrevet. Der var ingen kritik. Alle synes bare, det var det fedeste, de var ude for. Og det fede er igen, det hele optaget. Det ligger inde på Amino til alle plusmedlemmerne i dag. Og det kunne lige så godt have været salgsseminar og så videre. Så det kan være, at du er så avanceret, så du allerede bruger den slags teknologier. Men hvis du ikke gør det, så prøv at tænke over, hvor meget tid det kan spare dig. Hvordan du kan holde kundemøder med udlændinge. Hvordan du kan holde kundemøder med folk i andre afkroge af Danmark. Og specielt her under finanskrisen, der kun bliver værre. Vi har ikke set noget endnu, er jeg ked af at sige igen. Jamen så er det den fokus, du kan lægge på at spare tid, optimere din forretning og spare færgebilletter, broer og hvad ved jeg. Tænk på, at det kan være, at du kan holde 8-10 kundemøder på en dag via Skype, hvor du måske i levende liv kan holde mellem 1 og 2. Så det er effektivitet, så kan det godt være, at du lukker en smule færre procentvis, men hvis du til gengæld kan nå 10 gange så mange og uden omkostninger, så er det sgu nok det værd. Kan du have det rigtig godt? De næste 14 dage er jeg i Californien, sidder i en autocamper og skal hygge mig med det, og om jeg får lavet noget eller ej, typisk på min ferie, der slapper jeg af, så jeg får nok ikke lavet så forbandet arm. Det kan også være, at der lige pludselig sker en masse. Kan du have det rigtig godt, du? Hej!